avis, vil jeg lige læse den her store avis. Og der står, at Hannibal på 6 år, han er blevet kørt over af en mongol. Det er ikke særlig godt, men han havde heller ikke kørekort endnu, ham mongolen. Lad os se, hvad der mere står. I takt med, at unge svømmer hjemmefra, breder bestanden sig til større dele af Jylland. Og det betyder, at der lykkes at fange nogle vilde beværer i Tyskland. Der er også netop kommet et par familier i Gribskoven, Hawaii. Og der er optimale tidspunkt fra ungerne fra foråret er store, og familierne er stadig tid til at bygge bo inde i min tanke. Ja, jeg forstod det. Og her er der noget, jeg forstår. Den tasmanske djævle spiste stadig pindsvin. Ja, det tror jeg set nok. Den har vi jo. Så det er lige på genbrug.